Vi vil gerne finde nulpunkter på en anden gradsfunktion. Så det skal bruge vores hjælpesætning, som er den her. Og vi vil starte med at flytte bryggen over på højre side af lighedstegnet. Så det kommer til at stå A, X, B, det der med 2, A, i anden, lige med, B, 4, A. Og minuset er fjernet her, fordi vi har flyttet over på højre side, så det er blevet plus. Dernæst vil vi gerne fjerne A'et herfra, og dividere det over på højre side, så det til at stå. Nu vil jeg gerne tage kvadrat nummer 2 for at ophæve 2, så der kommer til at stå x lige med og det bliver så lige med fordi at 2a gange 2a, 4a anden, så kvadratet bliver det 2a. Og så vil vi gerne flytte den her bryg over på højre side for at isolere x, så der kommer til at stå x lige med minus b a plus minus d 2a. Og dernæst kan vi bare samle de her to brygger, fordi nævneren er sammen. Det må til at stå. Nu har vi fået forskriften for nulpunkter i en anden gradsfunktion.